Prøv at se her på den her. Det her, det var årsagen til, at jeg ville gemme den her, fordi prøv nu lige at se nogle huller her. Jeg sad lige og var ved at redigere den her uges live-video fra strikkebootcampen, så de kan få den på mail. Og så tænkte jeg, at jeg fik lyst til lige at dele et lille udsnit af den med dig. For jeg ved, der er rigtig mange, der går og tænker over, den der medlemsside Charlotte, hun har gang i, eller medlemsklub, som jeg også kalder den. Hvad er det, det går ud på? Det her, det kunne faktisk godt være et lille udpluk af en live-session. Her der får du bare 10 minutter. Den hele, hvad hedder det, lektion, den er faktisk 45 minutter. Og på forhånd her, fordi det er bootcampen, så er det jo en hel uge, der handler om et emne. Sådan vil det ikke helt være i medlemsgruppen. I medlemsgruppen, der tager vi de ting op, som kursisterne, de godt kunne tænke sig at arbejde med. Og rigtig mange, der har købt deres plads allerede nu, ytrer, at sådan noget med hul under ærmet, når man har sådan en, striktrøj, man har strikket nede fra og op, hvordan får man lige det pænt? Og det kan du se lige her, så se med. Og jeg skal lige gøre opmærksom på, at det hele det er filmet live via Facebook. En dag, hvor internettet var en anelse knasagtig. Så jeg beklager lidt, at kvaliteten den ikke er tip-top. Så kommer uhyret her. Sådan der. Jeg har jo nogle masker, der hviler her under ærmet. Og ved I hvad? Nu skal I næsten se det samme igen. Jeg har taget nogle lyse strømpepinde, som jeg sætter min maske over på. Og I kan se, jeg har bare brugt de her maskemarkører til at lade det hvile på. Det er altså helt fint. To. Jeg havde 6 masker her. Og seks masker herover også forhåbentlig. Ja. Det vi er i gang med, det er jo, at vi er ved at montere en sweater her. Og jeg skal have syet mit hul her sammen med åbne maskesting. Men fordi jeg har lavet ærmet hvile herinde midt på, så har jeg lige noget her, der ikke er strikket. Jeg har lige et par masker her, der ikke er strikket. Så garnet, det kommer herfra. Så dem strikker jeg lige. Stup. Så er det, jeg tog dem bare lige af og lige strikket. Bettina, hun kan godt bruge kaffe. Bettina, hvis du kan åbne maskesting, så kan du godt nå at lave en kop kaffe. Sådan der. Så har jeg det hele der, hvor jeg skal bruge det. Godt. Vi syr sammen igen med åbne maskesting. Opsætningen her, den kan jo. Som om det er vrang. Og bliv på. Som om det er ret. På den bagerste pind. Og bliv på. Sådan der. Og så hedder den. Retter af. Vrang og bliv. Vranger af. Ret og bliv. Stram lidt til, sørg for, at maskerne har den rigtige maskestørrelse. Retter af. Vrang og bliv. Vranger af. Ret og bliv. Jeg kan bare se, når der er så mange, hvor det er fint hos, og så hos, og så nogen, det ikke er så fint hos, så er der flere end os herude, der har problemer, når det blæser. Retter af. Vrang og bliv. Vranger af. Ret at blive. Men nogle gange, så kan det hjælpe bare lige at lukke helt almindeligt af og på igen. Og så måske lige slå 4G til på telefonen, hvis det er fint, man kører wifi. Hvis man sidder og tager med på telefonen. Sådan der. Vranger af. Ret at blive. Så på den forreste pind, der er det retter af, vrang at blive. Og på den bagerste pind, der er det vranger af og ret at blive, som man skifter imellem. Og nu kan I se her, fordi jeg lige skulle strikke de der 3 masker, der i stedet for bare at køre garn over. Så ender det med, at jeg har meget lidt garn tilbage. Sådan der. Det er sket før. Det er en rigtig, rigtig god idé at lade den der ende blive ærmet, når man, at man lige lader den være lidt lang, hvis man gerne vil bruge den til at hæfte med. Se, nu er ærmet her syet sammen. Og jeg elsker jo, hvor flot det her det er. Du har svært ved at få ens maskestørrelse. Jeg vil sige, det er så meget træning. Altså, jeg har jo syet dem her en trilliard gange. Det er sådan noget med lige at sy,
stramme lidt til, se, åh, har den den rigtige størrelse nu, har den ikke. Prøv at se her på den her. Det her, det var årsagen til, at jeg ville gemme den her, fordi prøv nu lige at se nogle huller her. Og de her huller her, de er jo så store, fordi der nummer et kommer en ravland heroverfra, som der har den her imellem, og så er det relativt løst strikket. Så nu vil jeg lige vise jer, hvad jeg gør her. Jeg ser ligesom, at der er noget, jeg kan følge, der går rundt her, og rundt her, og rundt her, og rundt her. Og Helle, hun siger, fedt, det er første gang, du rigtig har fattet det der med åbne maskestænger. Det er jo nemt. Det er det nemlig. Det er så nemt. Så, den kommer herfra. Jeg kan godt lide, kan jeg se lige nu her, at når den her den ligger her, så vil jeg gerne lige herinde i os. Og så går jeg herover, hvor den der, den kommer ud. Sådan der. Godt. Strammer jeg lidt til. Hvor vil jeg så gerne hen? Så vil jeg gerne herned. Og følge denne her. Sådan der. Sådan der. Så den her, den kører herind og herop. Sådan der. Og nu skal jeg jo passe på, at jeg behøver ikke at kvæle den fuldstændig, fordi der er jo ikke noget af det her over, der ligger at kvæle. Men se, den her maske her, den hænger og er løs, så det er jeg nødt til lige at tænke, at jeg kan gøre noget af det inde på, jeg gør det lige hernede igen, jeg tror, jeg røg ud af kameraet. Denne her maske her, den kan I se, den hænger og er løs, og det er den, der er hele balladen herovre ved siden af. Så den er jeg nødt til at se, om jeg kan gøre noget på vrangsiden, nu når jeg har strammet lidt til her. Så skal jeg lige have fundet sådan der. Og så skal jeg ind på vrangsiden. Og det er den her maske her, så derfor så hiver jeg lige lidt i den, og skubber den lidt ind. Dyt, dyt. Sådan der. Så vender jeg lige på vangen uden for kameraet. Sådan her. Så skal jeg lige se, om jeg kan være her igen. Det er jo en stor sweater og en lille plads. Se, det her det var den der maske der, der var lidt vrang, eller lidt lang i det. Så skal jeg lige se, hvad jeg kan gøre her for at kunne vende frem og tilbage. Og så holder jeg lige på den her. Og det jeg så gør nu her, mens jeg holder på den, så den ikke kan komme ud, det er, jeg vender lige tilbage til retsiden. Og så ser jeg, har masken nu, den er lige her, har den den størrelse, jeg gerne vil have? Det har den. Sådan der. Så kan jeg godt vende det hele om og finde min nål, den er her. Så i min hæftning nu, der skal jeg have hæftet det her med ned. Der tipper jeg med jer. Sådan der. Så. Jeg har nogle strikkepinde, der falder på gulvet lige om lidt, kan jeg høre. Så nu lader den bare lige hænge der og køre igennem. Sådan der. For så tror jeg faktisk nemlig, jeg har den. Sådan der. Og så skal jeg se, hvor har jeg lyst til at hæfte henne, hvis jeg hæfter den med her. Se. Så fordi, at det er jo omvendt glat, at jeg har hæft i her, så kører jeg bare lige sådan en slynge her. Whoop. Dyp. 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 Ligesom hvis man lavede den der ribhæftning, som I har. Sådan der. Det er jo slet ikke nok det der, så jeg hæfter lige lidt mere. Det her, den kan jeg godt lide at hæfte med i omvendt glat. Sup. Og se, nu har jeg ikke meget at hæfte med mere, så derfor så lader den bare lige hænge her. Sådan der. Og så kører jeg lige min nål herover. Sådan der. Og skal jeg have min ende på nålen igen. Og så må jeg jo bare bede og håbe til, at min tråd var var god nok her. Sådan der. Så er den hæftet. Se. Og hvad hedder det? Masken, den er kommet nogenlunde ind. Der er selvfølgelig stadigvæk lige lidt her. Hvis man lige kigger her. Sådan der. Det her, det vender jeg lige tilbage til lige om lidt. Nu skal jeg lige se, om jeg ikke har en halv lang ende et sted. Så har jeg fået mig en tråd, og så går jeg tilbage her under ærmet.
Se her. Det jeg gerne vil have, det er jo, jeg har de her masker, der ligger her. Og her, der har jeg jo ikke noget maske, fordi masken går den der vej, og der mangler noget her. Så man kunne godt lave sådan en falsk maske her. Prøv at se her. Sådan der. Så er det. Jeg bevæger mig hele tiden, hvilket jeg bliver nødt til. Jeg trækker den her igennem igen, for jeg kan lige vise det en gang til. Så prøver jeg, uden at bevæge mig. Sådan der. Ja, og det var den der falske maske, jeg gerne vil have syet rundt her. Nu kigger jeg ned i skærmen og prøver imens. Det er lidt svært. Og her. Og her. Hyp. Og så fik jeg lukket mit hul. Og så hæfter jeg jo bare de her to ender her.